Yeah! Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Læring er sjovt. I dag skal vi tale om former. Lad os gå i gang med vores første spørgsmål. Hvilken form er den bedste? Godt gået. Lad os nu se nærmere på, hvorfor trekanten er den bedste. Velkommen til laboratoriet. Her kommer vi til det andet spørgsmål. Spørgsmål 2. Hvad er den mest næringsrige type kød? Det er rigtigt. Det er trekanten. Lad os nu se nærmere på dette vidunderlige væsen. Vi må have et røntgenbillede for at undersøge det indre. Dette er den lækreste del, hjertets form. Vi er nødt til at udvinde det. Til dette vil vi bruge et bord. Det lykkedes os at udtrække hjertet. Nu skal jeg vise dig, hvad vi kan gøre med det.